Jag har faktiskt lavet något som liknar det där riktigt mycket på ett tidspunkt, nästan med samma system. Där har jag nämligen brukt ett gammalt tandhjul. Så är det blivit tisdag och jag är lige på väg med min lilla spänn i kompostbehållaren. Och jag ska nog lära mig att snacka om kompost idag. Jag provar bara lige på att spara lite tid nu, men så går jag. Jag ska lige snacka med kameran. Fordi att en som heter Bruno Madsen, tror jag det var, har stillet mig ett spørgsmål om min havetraktor. Det är selvfølgelig därför filmen den hedder det, som den gör. Och han har spurgt mig om, hvordan delen lige, at jeg har kringlet det sådan, at jeg kan få sådan nogle delige sture baghjul og den der travler, der er. Og det fortæller jeg lige om lidt noget om. Men jeg har lige en aftale med en tagrende om min gårdspladsen først. Så imens at jeg gør det, så kan vi lige prøve at gå ind og kigge den film, som hedder Historien om havetraktoren. Der er faktisk en playlist her på min YouTube-kanal, som hedder Havetraktor. Så kan I lige gå ind og kigge den film, imens at jeg renser min tagrende. Så ses vi lige om lidt. Yep. Har I været inde og se filmen? Nå, hvis I ikke har det, så skal I gøre det nu. Jeg er ikke færdig med tagrenden endnu, fordi at jeg skal bare lige hente den anden stige. Fordi ellers så kommer I til at misse noget, hvis I ikke ser den film først. Ja. Nu har I jo alle sammen været inde og se den der film, Historien om havetraktoren. Så behøver jeg ikke at vise, hvordan den der ding er nøjet at se ud, jeg ser på traktoren. Nu behøver jeg så kun at fortælle, hvordan jeg har lavet den. Nå, ikke. Det var så synd for jer. Og nu har jeg så fundet et hjul, som ligger her i Årgulv. Det er godt nok en stålfæld, men jeg kan ikke forklare det alligevel, fordi sådan en stålfæld er herinde i det her centerhullet. Ikke sådan lige helt lavet på samme måde som alufæld, men nu kan jeg så ikke forklare det alligevel. Og nu hvis der er nogen, der tænker, som jeg plejer at sige, er det nemt at lave sådan noget der selv? Ja, det er simpelthen ikke så svært, hvis man bare lige har de rigtige maskiner i baghånden. Så kan jeg så tage en vurdering af, nu når jeg er færdig med at fortælle det her, om I synes, det er nemt at lave det. Men nu er jeg lige baller kameraet op i stativet, for sådan jeg lige får mine begge hænder fri, så jeg lige kan lade Jørgen Klavin lidt hernede på gulvet. Måske er der nogen, der vil sige nu, når de ser den der havetraktor der, hvorfor har du vendt de der alufælde der forkert? Og det er der så to grunde til. Den første grund er, at jeg synes, at det ser fedt ud, når man har sådan en bred fældkant foruden, og så man har fældpladen til at sidde helt derinde bagved. Det var sådan set den første grund. Men den anden grund var så også, at det kunne ikke rigtig lade sig gøre at lave det på en anden måde, i hvert fald ikke sådan, som jeg har fået det skruet sammen, fordi at akslerne på havetraktoren er så kort, som de er. Jeg kunne måske godt have lavet et eller andet finurligt noget, men det valgte jeg så ikke at gøre. Og det, som jeg så startede med, det var, at jeg fandt mig et stykke aksel, rimelig tyk. Jeg tror måske, det havde sådan cirka 60 mm, fordi at herovre bagved har jeg et stykke vandrør, som er 2 tommer, og det er også sådan cirka 60 mm udvendigt. Og som man kan se, så kan den ikke gå igennem det her hul her. Det, som jeg så gjorde, det var, at jeg tog den der, det der hedder det, det der stykke akselstål, og proppede den op i min drejebænk, og så drejede jeg af herude i enden her, sådan at jeg havde sådan et meget godt pasformet stykke, der kunne fise ned igennem centerhullet af fælden. Og nu er dem, der sidder på traktoren, så lidt kortere end den her, men det er så ligegyldigt. Da jeg så har gjort det, så drejede jeg så den ned i den anden ende, så jeg kunne have det der skruefis til at sidde her til at holde den fast med. Det fortæller jeg lige om lidt, hvorfor jeg har gjort det. Og det næste, jeg så gjorde, det var, at jeg fandt mig en af verdens største spændeskiver. Nemlig sådan fætter her, som jeg har nogen af til at lægge. Og så tog jeg så den og satte den op i drejebænken og udbordede hullet her, så den kunne passe ned over det her fis her. Sådan at når jeg har mit rør til at sidde her, så kunne jeg dumpe den her ned ovenover her. Og det var sådan set egentlig rigtig fint. Og eftersom at jeg fik akslen her til at passe rigtig godt ind i centerhullet af fælgen, og fik den her til at passe rigtig godt udenover akslen, det jeg så gjorde, det var, at jeg puttede det her ned på pladsen ned i fælden, eller puttede akslen ned i fælden, lad den her skive ovenover, og så på en eller anden måde, så fik jeg det vendt om, eller stavlet op på et eller andet, så jeg kom til at mærke op til, hvor hullerne skulle være her til de der 4 bolthuller der. Og så da jeg så havde gjort det, så tog jeg den her skive og akslen
proppet ned i fælden, sat bolden i, så jeg var sikker på, at den her plade her, den sad som den skulle, og så fik jeg noget tungt lagt ovenpå den her fætter her, og så svejser jeg så det hele sammen her. Og nu hvis at der er nogen, der tænker på, hvad er det lige med de der tre bolde der? Så er det så fordi, at nu hvis vi leger stadigvæk det her, det er et stykke aksel, så har jeg så udbordet hul herinde, som passer på den originale aksel fra havetraktoren her, fordi at i sådan en aksel er der en notgang, eller en kilegang, eller hvad der er, nogen der kalder det mange forskellige ting, så jeg lægger sådan en firkant og fætter, så den ikke kan lade sig gøre, at den her, den kan rotere på akselen. Og det kunne jeg så ikke lave i det der stykke aksel der, som jeg stod i rod med drejebænken, fordi at jeg ikke ejer det værktøj, som man skal bruge for at lave sådan en notgang eller kilegang. Det er sådan, at man en rømmenål, man skal bruge, og så op i en presser, det kan man gøre. Jeg kunne selvfølgelig godt have afleveret det på et maskinværksted og sagt til dem, hvad, kan I ikke lige prøve lige at gøre det her for mig, men det koster jo penge, sådan noget skidt. Nu håber jeg ikke, det lyder som russisk for nogen af jer. Men nu kan I lige se, hvordan det rigtigt ser ud på det her billede, som kommer her. Nu hvis I kiggede rigtig godt efter på det der billede, som var lige her for 20 sekunder siden, eller 2 sekunder siden, eller mod det nu er, så vil I opdage, at boltene sidder ind for bagsiden af på hjulet. Og så er måske nogen, der vil sige, det er der lidt en bøv, hvordan får du så hjulet af? Men så tager man bare den der låsering af, som sidder på enden af akslen, og løsner de tre bolde, og så kan man så hive hjulet af på den måde. Og hvis der er nogen, der tænker, er det ikke lidt bøvlet, der gør det? Nej, nu er det så heller ikke sådan helt vildt tit, at jeg har de der hjul af den der traktor der. Og nu hvis I lige missede det, så prøv lige at se, for nu kommer billedet lige en gang mere i lidt en anden vinkel. Ja, så er det så det, om I synes, at det var nemt eller svært. Selvfølgelig så er det nok ikke lige alle sammen, der har en drejebænk til at stå i skuret, men man kunne måske have gjort det på en anden måde, eller en tredje måde, eller en fjerde måde. Og jeg har faktisk lavet noget, som ligner det der rigtig meget på et tidspunkt, næsten med samme system. Fordi nu hvis I også igen går ind og finder en playliste, som hedder Sæbekassebil 2017, mener jeg da den hedder, så kan I se sådan en filmserie om dengang, hvor jeg renoverede vores sæbekassebil til byfesten i år 2017 og malede den sådan lidt fed og noget. Og på en af de film, der kan I se, hvordan at baghjulene er sat på den der sæbekassebil. For dem, som ikke har set det, så er det nemlig også nogle alufælde, som sidder på den der sæbekassebil. Og det laver på næsten samme måde. Bare lige bortset fra, at der har jeg ikke brugt sådan en stor spændeskive her til at lave det ud af. Der har jeg nemlig brugt et gammelt tandhjul, så jeg både har elimineret det der rør og den der spændskive, så har jeg kun brugt et tandhjul i stedet for. Så det kunne jeg så også lige prøve at gå ind og kigge på. Og nu har jeg ikke tid til at lave mere film i dag, desværre. Så det var det for i dag.